så er Ungarn kommet på manges nethinde over de seneste år, især på grund af det, der skete hernede ved grænsen til Serbien, hvor grænsehegnet blev sat op. Og ja, det fik ligesom Ungarn på Europakortet, kan man sige, og Ungarn blev dækket meget stærkt i mange medier, og det kan jeg ikke kun tage æren for, den her dækning. Det var der mange andre, der også gjorde, men man kunne måske have forudset det. Jeg har en lille tese om, at Ungarn kommer i vælten sådan cirka hver tredje årti. Så hvis jeg går 100 år tilbage og zoomer ind på fladet her, så har jeg en... det er lidt min egen tese, men nu kan I selv tænke, om den giver mening. I hvert fald hver tredje årti gennem de sidste 100 år har Ungarn ligesom... der er Ungarns historie ligesom kulmineret, og med sådan et oprør mod det etablerede system. Det første, hvis vi går til 1920, Trianon-aftalen, som betød, at Ungarn efter 1. verdenskrig måtte afgive 2/3 af sit geografiske areal og en tredjedel af sin befolkning til de lande, som ligger omkring. Og det er noget, som stadig den dag i dag nærer mange ungarer og betyder en del, når man skal forstå, hvordan ungarerne ser sig selv og den nationale identitet, de har. En lille historie til det. Jeg var på en restaurant for nylig i Ungarn og fik tilbudt den her vin fra Transylvanien, som ligger nu i Rumænien, tidligere Ungarn. Og så spurgte jeg tjeneren, om han ikke havde en vin måske fra en anden egn i Ungarn. Hvortil han så svarede, at det var nu en ungarsk vin, selvom den var produceret i Transylvanien, så betragtede han i hvert fald stadig det som Ungarn. Og det er en ting, jeg har hørt flere steder, og også blandt helt almindelige mennesker, at man stadig ser nogle af de her områder, som man har mistet, som tilhørende Ungarn. Så lad os prøve at gå 3 årtier videre til 50'erne, 1956. Mange af jer kender nok opstanden mod sovjettropperne, eller sovjetiske styre. Det var en opstand, som kan betragtes lidt som et nederlag, i hvert fald fordi sovjetiske styrker gik ind i Ungarn for fuld kraft og knuse den her opstand. Det betød, at op til 200.000 mennesker måtte flygte ud af landet, blandt andet et par tusind her til Danmark. Går vi så 3 årtier igen videre til 1989, et år de fleste af os forbinder med murens fald, så var det også et år, hvor Ungarn igen på en eller anden måde var frontløber, eller i hvert fald gjorde noget for at ændre tingene. Som det første land i den gamle Østblok klippede man hul i jerntæppet og åbnede grænsen ind mod Østrig og ind mod Vesteuropa. Og det er der lavet en rigtig god dokumentarfilm om, som hedder 1989, en dansk produceret dokumentar, som følger den daværende premierminister Miklos Nemeth på hans vej til Moskva, hvor han slår ud med armene og siger, vi har ikke råd til at vedligeholde det her hegn længere, så nu lader vi det stå, nu åbner vi jerntæppet. Og da russerne ikke rigtig svarede igen på det, så var det, hvad der skete, og det banede ligesom vejen for murens fald nogle måneder senere. Så mens vi alle sammen har hørt om Berlin og Tyskland, så var Ungarn faktisk de første? Det kan man sige, i hvert fald til en vis grad, ja. 3 årtier gik der så, før vi så i 2015, som vi har været inde på et par gange, så den her igen first mover med det første hegn, der så blev lukket. Så rækker et hegn ned, og så stiller et andet op? Ja, det kan man sige. Paradoksalt nok. Men dog under nogle lidt andre, et lidt anden kontekst alligevel. Denne her beslutning om at sætte det her grænsehegn op, var også en beslutning, som splittede Ungarn.
og holdningen om og til Ungarn. Mange, blandt andet EU og NGO'er og mange andre, kritiserede Orbán for at have gjort det her på en brutal måde og uden at have aftalt det med de ydre eller med de andre lande i EU. På den anden side, i andre kreds, fik han også stor opbakning og blev hyldet for den her handlekraft og den her, det her med at beskytte EU's ydre grænse, eller Schengens ydre grænse på et vigtigt tidspunkt i historien. Så nu er vi igen i en periode, hvor man kan sige, at Ungarn er i vælten, og det synes jeg jo personligt er spændende at dække som journalist, selvom at det ikke altid er for det gode i hvert fald. Ja, det er nok lige præcis på det her tidspunkt, at vi begynder at høre mere om premierminister Viktor Orbán her i Danmark. Hvad indflydelse er det, at han har på Ungarn nu, og helt tilbage til, hvornår han blev valgt ind i 2010? Ja, hvis vi zoomer lidt ud og zoomer ind igen på Budapest, hvor det ungarske parlament ligger, så kan man også sige, at måske hele det her årti har været Orbáns årti. Han blev valgt ind med en jordskredssejr i 2010, og blev genvalgt 4 år senere i 2014. Man kan se, hvor stor en sejr han fik i parlamentet. Hans parti, Fidesz, det er de orange sæder i parlamentet, som der er 117 af ud af 199. Så det er et væsentligt flertal, han har der, med støtte fra det kristendemokratiske folkeparti. Med det her store flertal, så har han det kræver 2/3 flertal at ændre forfatningen, og det har regeringen så gjort 7 gange siden, hvilket er ret bemærkelsesværdigt. Blandt andet har man fra det ene valg til det andet valg halveret antallet af sæder. Nu kan I se, at der er 199 her, men oprindeligt var der egentlig knap 400. Så ved at halvere antallet af sæder i parlamentet, kan man sige, at Orbán har færre folk at holde styr på i sine politiske forhandlinger i hvert fald. Gå lidt videre, så for at forstå Orbán, så skal man måske spole tiden lidt tilbage, også længere end til 2010. Han trådte ind på den politiske scene i 1989, hvor han i forbindelse med en mindehøjtidelighed om 1956 opstanden holdt en tale i Budapest, og hvor han blandt andet krævede frie valg, og at de sovjetiske styrker skulle trække sig ud. Noget, som så skete nogle måneder senere. Op gennem 90'erne, så jeg skal lige fortælle, at han også året forinden, i 1988, der stiftede han det her parti, og en af hovedstifterne af Fidesz. Og dengang var det sådan et liberalt ungdomsparti, hvis mærkesag var at komme af med alt, hvad der hedder kommunisme. Men op gennem 90'erne, så drejede han ligesom partiet længere og længere mod højre over, mod sådan en mere national-konservativ ideologi. Og i takt med, at han gjorde det, så voksede partiet sig også større. Og faktisk så vandt han premierministerposten i 1998 og sad en enkelt periode hen over årtusindskiftet. Vi ser ham sammen med George Bush her i 2001. I 99, under sin første periode der, så var han blandt andet med til at føre Ungarn ind i NATO. Han var med til at forhandle om EU-medlemskab, noget som Ungarn stemte sig ind i 2003-2004. Men det der er lidt bemærkelsesværdigt, fordi i dag husker vi ham som en, der er sådan ret EU-kritisk, ikke? Jo, bestemt. Han var faktisk også en hvad kan man sige, skeptisk fortaler dengang. Han var allerede ude at sige, at EU's apparat kan blive for stort og sådan noget. Men han støttede alligevel ideen om de fordele, det kunne give med EU-medlemskab. Hvis vi prøver at gå videre, så for at forstå, hvordan Viktor Orbán, nu skal vi snart komme til Hundepartiet, men det er vigtigt at forstå det her, at Orbán fik jo den her jordskredssejr i 2010. Og det kan måske virke lidt underligt, når han havde tabt magten allerede efter 4 år, der i 2002. Men en stor grund til, at han kunne komme tilbage, det var den regering, som så sad i de mellemliggende år op gennem 0'erne, som var
som havde ham her, Ferenc Gyurcsány, i spidsen. Han blev i 2006 afsløret for at han holdt en tale til Internpro, som ikke andre skulle have hørt, hvor han blandt andet sagde, at vi lyver, og vi gør det dag og nat, og vi har ikke rigtig gjort noget politisk, og i øvrigt var det også et meget grimt sprog, han fremførte den her tale for de interne partifæller. Til gengæld så var der en af dem, der havde mikrofonen her og optog talen, som senere blev lækket til en ungarsk radiostation, og satte Gyurcsány her i en rigtig, rigtig dårlig situation. Han trak sig ikke tilbage før 3 år senere, men i de år der blev hans parti, jeg skal sige, at han kommer fra Socialistpartiet på venstrefløjen, blev mere og mere splittet, og kombinationen af den her skandale og så finanskrisen, som ramte Ungarn hårdt i 2008, det banede så vejen for, at Orbán kunne få den jordskredssejr i 2010. Ja. Så skal jeg lige være sikker på, hvad vi kan fortælle nu. Jo, det jeg egentlig også vil sige med ham her, Gyurcsány, det er, at det er vigtigt at forstå om Ungarn, at de her skandaler og det her korruption, vi ofte hører om, at det ikke kun er noget, der foregår på højrefløjen, det foregår i mindst lige så stor grad og har gjort på venstrefløjen. Så det politiske spektrum i Ungarn er gennemsyret af korruption og har været det længe, og er det så også stadig i dag. Men Orbán har siddet i 7 år nu, en ret lang periode, og sidder jo ret tungt på magten. Hvordan har den her tid så påvirket samfundet? Det har jeg faktisk lige et slide, der kan vise. Hvis vi zoomer ind på Debrecen, som er den by, jeg har haft min base i det østlige Ungarn, så ser vi her, hvordan korruptionen, som jeg sagde før, gennemsyrer samfundet. Ikke kun politisk, men også for eksempel i sundhedssektoren, hvor en stor del af de ungarske læger tager imod bestikkelse. For at åbne butikker skal du gerne kende de rigtige politikere for at få tilladelse og den slags ting. Men med hensyn til dem, som ligesom har prøvet at modkæmpe den her tendens, så så er der faktisk sket en del bare i de sidste 5, 7, 10 år, er der kommet rigtig mange nye partier med meget tilforladelige navne, hvis vi lige ser bort fra dem her. LMP står for Lehet Politika, betyder, at politik kan være anderledes. Egyet, sammen. Párbeszéd betyder dialog, så det er de her meget sådan midtersøgende partier, som har forsøgt at komme ind og ændre på tingene. Men dem, der har haft størst succes af de nye partier, det er Jobbik, som er et højre radikalt parti, som har trukket, det kan jeg fortælle lidt om senere, men trukket Ungarn og Orbán endnu længere mod højre, og også har haft rigtig stor succes hos de unge ungarere, og har en stor appel til dem, både på grund af det politiske program, men også på grund af den måde, de fremfører politikken på via Facebook og sociale medier, også meget til stede på gymnasier og den slags. Jeg mødte Gabor Vona, som er partilederen, for nogle måneder siden til en pressekonference. Vi behøver egentlig ikke se den video, men han fortæller her lidt om, hvordan han betragter sig selv som første udfordreren til Orbán. Så hvor Orbán ikke bare skal kigge mod venstre og forholde sig til dem, så skal han også kigge mod højre og spille det spil. Og så er der det her hundeparti. Ja. Hvad er det for noget? Jamen, det tohælede hundeparti, det er oprindeligt en gruppe gadekunstnere, som, hvis vi går videre, startede nede i den by, der hedder Szeged, som ligger hernede i syd, ikke langt fra grænsen. De startede i omkring 2006-2007 med at gå på gaden og lave alle mulige absurde plakater, og de holdt blandt andet en kunstudstilling, hvor de inviterede folk ind og sagde, kom og se alle de her 100 skulpturer, vi har sat op.
og folk mødte sig frem og så, at der var ingenting i lokalet. Så det var sådan en opfordring til at bruge din egen fantasi. Så det er på det niveau, at de tohældede hundeparti er startet. Men som vi skal høre om lidt, så i takt med, at tingene at linjerne blev trukket skarpere op, så er partiet blevet mere og mere politisk. Måske ikke mere seriøs, men mere sådan politisk. Jeg har mødt Gergely Kovacs, og han har blandt andet sagt det her. I Ungarn er der nærmest kun had og korruption tilbage. Ved at sprede godt humør kan vi nuancere den offentlige debat. Så det er ligesom eksistensberettigelsen ifølge dem selv, for at det tohældede hundeparti i dag har bevæget sig ind på den politiske scene. Og hvor er det har fået sådan sin inspiration fra? Hvis vi lige hører det her klip, og hvis du kan gå til cirka 2 minutter ind. Så fortæller han lidt om, hvorfor han synes, at hundepartiet har en ret til at gå ind i politik. Annyira abszurdak és viccesek a hírek és az igazi pártok, hogy teljesen elvették a könyvünket. Ezért most úgy gondoltuk, hogy visszavágunk nekik, és milyen elveszik az ő melójukat. Hozzá akarok tehát a pártalapításhoz. Kell 10 ember, személyivel, egy ügyvéd, 1000 forint és egy jó név. Som Gergely fortæller her, så føler hundepartiet ligesom, at der er nogen, der har taget deres plads. De seriøse politikere er pludselig blevet absurde og skøre, og har taget hundepartiets plads som den der satiriske vorse. Så de vil kæmpe tilbage, og det vil de gøre, som vi skal se om lidt, med nogle lidt anderledes metoder. Så politikerne har simpelthen taget satirikernes job, så nu, nu vil satirikerne have deres job igen? Præcis. Okay. Og da jeg talte med ham i efteråret, så havde jeg selv et bud på, hvorfor det hedder det tohældede hundeparti. Husk nu at tænke over, hvorfor det kan være. Mit eget bud var, at det havde måske noget i absurdens tegn med Pelle Haleløs at gøre. En kat uden hale, men med butterfly, i stedet for en tohalet hund med slips. Det var der ikke noget om, desværre. Jeg synes, det var et godt bud, men det var ikke derfor, at det hedder det tohalede hundeparti. Inspirationen til hundepartiet, den kommer jo så også fra andre, der har gjort noget lignende. Vi har vores egen Jakob Haugaard, der i 1994 blev valgt ind med, jeg tror, 23.000 personlige stemmer på at gå til valg på blandt andet medvind på cykelstierne og Nutella i feltrationerne. Oppe i det gode Island, der har de haft en borgmester siden 2010. Han er ikke længere borgmester, men det var en komiker, som efter finanskrisen gik til valg på at afskaffe al gæld i verden og give gratis håndklæder i alle svømmebassiner. Og det blev han så valgt på. I Tyskland stillede Martin Sonnenborg op til EU-parlamentsvalget i 2014 og blev valgt ind efter sloganet bla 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 bla, som var sådan en parodi på politikernes tomme løfter. Og zoomer vi på Italien, så den komiker, som måske har haft størst succes med at gå ind i politik, det er Beppe Grillo, som i 2013 med sin 5-stjernebevægelse blev valgt ind med, jeg tror, 25% af stemmerne. Og i dag står på en politisk scene og vakler lidt, mildt sagt, med hvordan man skal håndtere det. Så det inspirationen til hundepartiet og den politiske satire kommer fra andre lande. Men så kommer den jo også fra Orbán selv. Nu så vi lige Trump før. Og den der absurditet i lovgivning og forslag og ting, der bliver sagt, den har også inspireret hundepartiet hos Orbán. Ja.
Ja, kan du give nogle eksempler på det? Ja, det kan jeg godt. Bare gå videre fra den video her. Den måde, som Orbán begyndte at gøre efter 2014, hvor han blev genvalgt. Han blev genvalgt ikke længere med 2/3 flertal sammen med kristendemokraterne, men sammen med Jobbik og kristendemokraterne. Så det her nye højre radikale parti? Ja, det her nye parti fra højre trak hele regeringen længere mod højre og blev en eller anden politisk trussel mod Orbán, så han ville gøre noget for ligesom at få de her vælgere tilbage, som Jobbik havde kunne appellere rigtig godt til og direkte til. Så det gjorde han så ved at iværksætte de her kampagner, hvor han blandt andet satte store billboardplakater op ude på motorveje og på gader og stræder. Der er en her, der siger, at hvis du kommer til Ungarn, så skal du ikke tage ungarernes job. Og måske ringer det en klokke, at vi har haft lidt lignende herhjemme i Danmark. Den slags plakater. Men skrevet på ungarsk? Men skrevet på ungarsk, så jeg er ikke sikker på, at der er så mange migranter, der forstår det, når de kommer. Så det siger noget om, at det er ligesom en eller anden intern i Ungarn, en frygt eller et signal, man gerne vil sende i hvert fald. En anden ting, som Fidesz-regeringen tog initiativ til, det var de her spørgeskemaer. Jeg fik selv et, og det blev uddelt til alle husstande i Ungarn. Jeg tror 8 millioner mennesker fik det her spørgeskema, som stillede nogle forskellige spørgsmål, blandt andet: er du enig i, at fejlslagen immigration medvirker til udbredelse af terrorisme? Og uden at dømme det for meget, så kan man vist godt sige, at det er nogle lidt biased spørgsmål, der blev stillet. Men ikke desto mindre var der 1 million mennesker, der svarede på dem, sendte dem tilbage til Orbán, som så kunne bruge de her svar politisk til at føre politik. Ja, det som Hundepartiet så gjorde, og det var her på det tidspunkt, nu er vi omkring 2014-2015, at de gik fra at være de her absurde kunstnertyper til nu er det simpelthen for absurd med de her billboards og spørgeskemaer og sådan noget. Så nu går vi selv ind på banen, og jeg kan selv huske den her plakat: Welcome to Hungary, closed on Sundays, som blev sat op, fordi at i 2015 blev det annonceret, at nu skulle alle butikker i Ungarn holde lukket om søndagen. Og det gik meget for mig selv imod, sådan, hvad man gør i Danmark, hvor åbningstiden blev forlænget og sådan. Og også i den ungarske befolkning skabte det stor furore, at man pludselig, hvad skulle man nu gøre om søndagen, når man ikke skulle handle? Og grunden til, at Orbán havde indført den her lov om søndagslukning, det kan tolkes som en eller anden form for politisk gave til det her kristendemokratiske parti. Det var nemlig en af deres mærkesager at have. Som var et af hans støttepartier? Det var hans støtteparti, som havde det her som mærkesag. Og der gav han så dem lidt igen, kan man sige. Men skabte stor furore i den ungarske befolkning, og over hele spektret, stort set alle undtagen kristendemokratiske vælgere var imod det her. Vi snakker sådan 90% eller sådan noget. Og derfor tog en af oppositionspolitikerne initiativ til, og det skulle man nemlig gøre, fordi for at ændre loven som oppositionsparti, så skal det via en folkeafstemning, fordi regeringen har så stort flertal. Så han tog initiativ til at fremsætte et forslag om en folkeafstemning om, hvorvidt man skulle have søndagsåben eller ej. Og da han så møder op på myndighedskontoret med det her forslag om søndagslukken, så bliver han mødt af omkring 20 skinheads, hooligan-typer, som blokerer døren for det her myndighedskontor, så han simpelthen ikke kommer ind og får afleveret forslaget i tide, og dermed ikke kan igangsætte den her folkeafstemning. Det viser sig så, at de her hooligans er tilknyttet Ferencváros, en fodboldklub, som også er tilknyttet Fidesz, altså Orbáns parti. Og
det fik stor mediedækning, fordi den her politiker faktisk allerede havde et mediehold med sig. Så det hele blev filmet og dokumenteret, og på parlamentet sad Orbán og tænkte, det var måske ikke en så god sag. Ej, det var en lidt alternativ måde at føre politik på. Ja, det betød, at forslaget loven blev ændret tilbage. Orbán sagde, vi dropper det der søndagslukning. Vi holder åben om søndagen igen. Så undgår vi sådan et nederlag i form af en folkeafstemning, hvad det kunne give. Går vi lidt videre, så begyndte linjerne at blive trukket op. På det her tidspunkt, det var et skilt, en stor billboard, som var ude ved Budapest Lufthavn, og bød både turister og andre velkomne med undskyld for vores statsminister. Lige den her video, jeg lige vil vise nu, viser sådan lidt, hvordan Orbán blev mere og mere ydmyget. Det er EU's præsident, der siger, the dictator is coming. Han byder velkommen til Orbán. Så han får simpelthen et hej her diktator eller hvad? Ja, det kan man roligt sige. Noget af en ydmygelse, som ikke desto mindre betød, at Orbán han fortsatte sig selv den her plakatkrig, den ungarske plakatkrig, ved at opsætte det her billboard, hvor der står besked til Budapest, giv Ungarn respekt. Ja, til Bruxelles, undskyld. Og igen på ungarsk. På ungarsk, så hele Europa kunne forstå det. Prøv at gå videre en gang. Så fortsatte Hundepartiet den her plakatkrig, så det kørte frem og tilbage, og det var egentlig ret absurd. Hej Bruxelles, vi elsker stadig jeres penge, skrev Hundepartiet så på en plakat. Og det var med henvisning til, at mens Orbán kritiserer EU's politiske magt og den her elite, der sidder i Bruxelles, så er han i hvert fald ikke modstander af de penge, som Ungarn modtager. Omkring 5-7% af Ungarns BNP er EU-støtte. Og en anden ting, som Ungarn nyder godt af, det er den her fri bevægelighed. 500.000 ungarere har forladt Ungarn, især unge mennesker, og veluddannede for at arbejde og bo og studere i andre lande. Og Ungarn er et af de lande i EU, som får allermest støtte fra... nummer 3 på listen over mest EU-støtte. Så det kan man sige, det er lidt paradoksalt, men i hvert fald blev linjerne trukket skarpt op i den her periode her. Og hvor kulminerer den her plakatkrig så henne? Det gør den så i efteråret 2016, altså her for et halvt års tid siden, da Viktor Orbán tager initiativ til at lave en folkeafstemning i Ungarn omkring EU's planer om og de her flygtningekvoter. Planen var, at Ungarn skulle modtage 1300 flygtninge ud af, jeg tror, 120.000, der er strandet i Italien og Grækenland. Orbán iværksatte så den her folkeafstemning, og i månederne op til blev der igen sendt brochurer ud og plakater. I den her brochure var der blandt andet et Europakort med sådan nogle no-go zones, som advarede ungarerne om, at her skulle de altså passe på med at tage hen, blandt andet København. Det er så forklaret med, at i København har der været et terrorangreb, så det skal man være påpasselig med. På plakaten ved siden af begyndte Orbán så at stille de her spørgsmål. Vidste du, at flere kvinder er blevet udsat for overgreb siden flygtningekrisen begyndte? Vidste du, at Paris-angrebet blev begået af migranter osv.? Så de her, vidste du det spørgsmål, blev ligesom stillet både i brochuren og ud på plakaterne, og skulle ligesom signalere til ungarerne, Og det er vist ikke skjult, at der er sådan lidt en anti-immigrant skræmmekampagne i det her, ja, det er, som jeg lige ser det. Det kan man vist godt argumentere for.
Hundepartiet, og nu er vi snart igennem den her plakatkrig, men Hundepartiet svarede selvfølgelig igen og lavede plakater. Vidste de, at gerningsmændene i de fleste korruptionssager er politikere? Vidste de, at under OL kom den største trussel mod ungarske deltagere fra fremmede atleter? Og så det simple, vidste de, nej, dumt svar på et dumt spørgsmål. Og det blev ligesom startskud på den her kampagne, som Hundepartiet satte i gang, hvor de ikke... spørgsmålet, som under folkeafstemningen, som Ungarn skulle svare på, var, om man mente, at EU skulle bestemme, hvilke flygtninge Ungarn skulle tage imod. Og Orbán ville selvfølgelig have opbakning til et nej. Hundepartiet opfordrede til, at man både stemte ja og nej, og satte kryds i begge bokse. Og i det her klip, vi skal se nu, så fortæller formanden for Hundepartiet, Kovac, fortæller lidt om, hvorfor at han har gjort grin med det her Orbáns kampagne. Er det her første gang, at det går fra de her plakatkrig og satire, til at der er et konkret politisk budskab? Det er det. På det tidspunkt her, så har Hundepartiet bevæget sig ind på den politiske scene. Man ser oftere og oftere på tv og i aviserne Kovacs udtalelser omkring og imod Orbán. Så på en eller anden måde begyndte medierne også at tage ham ind som og accepterede den holdning, som Hundepartiet frembragte. Her forklarer han så, hvad han mener om... country is full with people who are spending their days hating the non-existing refugees here. Ja. Og det skal siges, at nu ser vi tingene fra Hundepartiets synspunkt. Det er vigtigt at forstå, at Orbán selvfølgelig har en pointe. Der har kommet mange flygtninge, og det har været et problem, de ting, der skete ved grænsen. Men proportionerne har måske været lidt overdrevet. I hvert fald, resultatet af den her folkeafstemning betød, at 98% af dem, der stemte nej til spørgsmålet om EU skulle bestemme over Ungarn. Så Orbán fik en stor sejr med den her afstemning. Oppositionspartierne og Orbáns modstandere argumenterede for, at afstemningen kun havde 43% stemmedeltagelse, hvilket måske i vores kreds kan lyde ret lavt, men det er ret normalt i Ungarn til de her EU-afstemninger, at det ligger omkring 43, 45, 50%. Sådan var det også, da EU-medlemskabet var til afstemning. Så det kan betragtes som en sejr for Orbán, i hvert fald internt i befolkningen, at han fik den her store opbakning til sin afstemning. Hvis vi går tilbage til Hundepartiet, så betragtede de selv deres kampagne som en stor sejr. Det viste sig, at 6% af de her stemmesedler havde et ja og et nej på, så folk havde lyttet til deres opfordring om at boykotte afstemningen. Er der nogen, der skriver til mig? Det var så i oktober 2016, den her afstemning, 2. oktober. Og det blev i det hele taget meget begivenhedsrigt efterår. Også i oktober fejrede, eller mindedes man 60-året for opstanden i 1956. Det var faktisk, det tror jeg, vi så nogle klip for her i Danmark, fordi der var den her ret bizarre situation, hvor at Orbán står på og holder en eller anden form for mindetale, ikke? Ja, han holdt en tale i den forbindelse, som flere gange blev afbrudt af et publikum, som havde nedbragt fløjter og piftede undervejs i talen. Også i oktober så blev Ungarns største uafhængige avis, oppositionsstøttende avis, for den er heller ikke ubiased, den hed Népszabadság,
og blev lukket nærmest fra over natten den 7. oktober. Den forklaringen udadtil var, at avisen havde økonomiske problemer og havde en østrigsk ejer, som trak sig ud og den slags ting. Men måden det skete på, kan man godt rynke på næsen af. Det var sådan, at medarbejderne på den her avis mødte op en lørdag morgen, og så kunne de ikke komme ind på redaktionen, og i øvrigt var hjemmesiden lukket ned, og alt indhold var fjernet. Så måden det skete på vidner om, at der måske havde været en eller anden form for politisk indblanding. Også i oktober så prøvede Orbán så at få opbakning til at lave en forfatningsændring. Han ville gerne have den her store opbakning, han har fået med folkeafstemningen, ville han gerne have over i forfatningen, hvor der skulle stå, at EU ikke kunne bestemme over Ungarns flygtningekvoter. Men her stillede Gábor Bónár, som er lederen af Jobbik, det er Højre Parti, stillede sig i vejen for den forfatningsændring, og de kæmper stadig frem og tilbage om at forhandle om det kan blive til noget. Men Jobbik er ellers sådan kendt for at være et flygtningekritisk parti, ikke? Ja, og det undrer måske også nogen, men det er et politisk spil, der er i gang. Jobbik vil gerne have nogle indrømmelser fra Fidesz, regeringspartiet, som blandt andet giver indvandrere adgang til landet, hvis de betaler, jeg tror 300.000 euro. Så kan man godt få adgang til at lave ejendomshandel og den slags i landet. Det vil Jobbik ikke have, så det skal ud af loven, hvis de vil støtte en forfatningsændring på det her område. Ja. Efter afstemningen, så var Kovács pludselig mødt i slips og jakkesæt. Måske vidner det lidt om, at Hundepartiet havde taget skridtet helt ind på den politiske scene. Det er vigtigt at forstå, at den sådan vælgeropbakningen til Hundepartiet er meget skeptisk stadigvæk. Men de har bragt nogle ting på banen, som i hvert fald har skabt opmærksomhed. Han sagde så her, vi taler altid om immigranter og immigration, men vi har ikke afstemninger om forhold, som virkelig påvirker os. For eksempel Budapest kandidatur som OL-værtsby i 2024. Vi har ikke råd til det, men det er storartet propaganda, sagde han så. Og om lidt vil jeg så lige fortælle hvad det førte til. I hvert fald, ja, jeg ved ikke, om du har et spørgsmål til det. Jo, men nu har vi jo netop set, at der har været nogle større ændringer her i oktober, nogle nye tendenser, der i hvert fald er på vej med nye måder at reagere på, med de her fløjter under Orbáns tale, men også at Jobbik ligesom kommer ind og sætter spørgsmålstegn ved hans magt. Men med fokus på det her hundeparti, kan man så sige, at de har lykkedes i at, altså deres slogan var jo lidt, det vi hørte ham sige før, det var jo, at man ville skabe politisk debat gennem satire og godt humør. Har det lykkedes dem? Jeg vil sige, at de har skabt satire og godt humør. De har i hvert fald bragt de her ting ind på den ungarske nethinde. Om det fører til noget, det er jeg ret kritisk overfor. Men det jeg vil sige, det er, at jeg tror, at det har i hvert fald hvad kan man sige, vundet indpas, den her, at der findes en anden holdning, også hos de folk, som normalt støtter Orbán og højrefløjen. Netop fordi, at de her kampagner ikke blev kørt i medierne, men de blev kørt ude på gaden, hvor folk blev mødt af dem, når de kørte på motorvejen, eller når de sad hjemme i stuen og åbnede posten. Så der er i hvert fald skabt en anden opmærksomhed i Ungarn om nogle mere eller mindre kritisable forhold. Har det givet folk et andet forhold til politik og i forhold til deres egen stemme i politik? Jamen det har det gjort. Stadig på et mikrobasis. Det skal siges, at oppositionen stadig er meget splittet. Der er en 5-6 partier på venstrefløjen, som ikke rigtig kan finde ud af at samarbejde, hvilket de formentlig bliver nødt til, hvis de skal
kunne stå over for højrefløjen. Men det, som er sket den sidste måneds tid, hvis vi zoomer ind på Budapest igen her, og der er der så opstået en ny bevægelse, som hedder Momentum, som har taget, hvad kan man sige, opfordringen op fra Kovac og har lavet en kampagne på et helt konkret sag, nemlig Budapests kandidatur som OL-by i 2024. Noget, som Orbán har udtalt skulle kunne give Ungarn en national betydning for landet og være noget, som kan brande Ungarn rigtig godt. Man har allerede brugt 1,7 milliarder på budet for at gøre Budapest til OL-by. De er i konkurrence med Los Angeles og Paris. Men den her gruppe unge mennesker i Momentum, de kan man sige kopierede den her tilgang med at gå ind i en konkret sag og ligesom skabe engagement ude i befolkningen. Så de tog initiativ til den her underskriftsindsamling, som skulle fremtvinge en folkeafstemning, en lokal folkeafstemning i Budapest om det her OL-kandidatur. Og jeg mødte dem her for et par uger siden, da de var i gang med at indsamle underskrifter. Og i fredags så kunne partilederen Andras Joe-Fikete, han kunne så møde op på valgkontoret med 261.000 underskrifter. Og det er så nok til at fremtvinge den her folkeafstemning om for eller imod OL i Budapest. Deres argumenter er, altså imod et OL, er, at det er for dyrt. Der bliver brugt for mange penge, som i stedet skulle bruges på